Socialdemokraternes formand, Mette Frederiksen, holdt sin 1. maj-tale i LO's Aarhus-sal på Sankt Knuds Torv. Et par hundrede både unge og gamle socialdemokrater var mødt op mandag morgen. Her er det borgmester Jakob Bundsgaard, som taler. Og der er så mange gode kræfter, der vil være med til at løfte vores by og sætte den rigtige retning. Så jeg håber, at jeg kan regne med jeres hjælp. Det plejer vi at kunne gøre. Men at I er friske og klar til at tage fat, når vi sådan på den anden side af sommerferien for alvor begynder at skulle ud på gader og stræder og fortælle aarhusianerne, hvad det er for en retning, der er brug for, hvis vi skal gøre Aarhus til et endnu bedre, endnu rigere og endnu mere hyggeligt sted at bo. God 1. maj til jer alle sammen. Jeg glæder mig til de kampe, der skal kæmpes. Og i dag, der fejrer vi både de resultater, der er opnået, og de kampe, der skal kæmpes i fremtiden. God 1. maj. Ja. Klokken 7.50 ankom Mette Frederiksen til LO i Aarhus, efter 1. maj-tale i Randers. Tak for den varme velkomst. Jeg bliver jo altid glad for at se jer alle sammen. Hvor er det dejligt at se så mange til 1. maj her i Aarhus. Jeg har glædet mig rigtig meget til at være med. Og 1. maj er jo en af de dage, hvor vi fejrer vores fremskridt. Både dem, vi har opnået, men også alle dem, vi endnu har til gode. Jeg synes jo, det er fantastisk dejligt at se, hvordan Aarhus udvikler sig. Og med Jakob Bundsgaard som kaptajnen, ikke alene når der er kapsejlads på Universitetsøen, men også for byen i al almindelighed, så er det en by, der er i trygge og stærke hænder. Og derfor håber jeg også meget, at han får et stort mandat og en god opbakning her til valget i november. Det tror jeg vil være godt for Aarhus. Og så at han jo også en mand, der kan samarbejde både til den ene og den anden side i byrådssalen, sådan at alle er med i de beslutninger, der bliver taget. Og til november, der gælder det ham, der sidder der. Det gælder Jakob Bundsgaard. En fantastisk borgmester i den her by, hvor der sker så meget, at man næsten ikke kan komme igennem byen i bil. Og hvor I lykkes med. Og hvor I lykkes med, synes jeg, at forene byen i både at være en stærk uddannelsesby, men også en by, der hænger sammen. Så vil I ikke love mig, kære alle I socialdemokrater, og ikke mindst DSU'erne, at vi skal have et rigtig, rigtig godt valg til Aarhus' bedste borgmester, Jakob Bundsgaard. Og det er altså som om, at regeringen har glemt, at Danmark består af andet end nogle postnumre nord for København. Prøv at lægge mærke til, hvad det er, de forestår. Lettelser i topskatten for de få. Ikke nogen progression i boligskatten. Det gavner ikke ret mange steder i Jylland. Store besparelser på ungdomsuddannelserne i hele provinsen. Nej til togfonden, der skulle ellers binde Danmark sammen. Og et stop for vindmøller. Hallo, Lars Løkke Rasmussen. Jylland findes faktisk stadig. Så rigtig god 1. maj. Har 1. maj stadig den samme betydning, som det havde i gamle dage? De værdier, som 1. maj bygger på, er jo de samme, som det var for 140 år siden. Det er, at vi skal have et ordentligt samfund, hvor vi passer godt på vores ældre og vores børn, skaber muligheder. Og det er klart, at Danmark i dag er helt anderledes, end det var dengang. Men det er jo ikke kommet af sig selv. Det er jo fordi, man har taget bevidste valg om, at vi vil have et velfærdssamfund. Vi vil have tillid til hinanden. Vi vil ikke lade nogen bare få lov at sejle deres egen sø. Og derfor kan man sige, at de kampe, som blev kæmpet for mere end 100 år siden, det er jo det, der gør, at vi har det samfund, vi har i dag. Og det skal vi passe på, også i fremtiden. Kan du komme godt videre? Ja, i lige måde. Hej. Tak. Ja. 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 Ja.